Ud og vaske. Husk, stille og roligt op med fingeren. Det var flot. Det var nummer 1. Husk, stille og roligt op med fingeren. Koncentrer dig. Det var nummer 2. Og ballongerne er svære, for de bevæger sig. Stille og roligt. Husk, langsomt med fingeren. Nummer 3. Helt roligt. Koncentrer dig. Og tage en sidste pil. Det var, hvis den snyder. Den bevæger sig også i vinden. Du får lige en chance mere. En chance kan jeg komme. Ja. Husk, koncentrer dig stille og roligt. Hvad så, Gabriel? Der var en enkelt misser. Det skal du også være lov til at være. Er du blevet god? Er du glad for det? Uh-huh. Det var godt. Men ved du hvad, sådan er det med den vind. Den snyder jo en lidt. Blæser lige ballongen væk, når du skyder.